Museet Holmen er et kunstmuseum, et lille kunstmuseum i en 1700-talsgård her midt i Løgumkloster. Vi er selvejende i den forstand, at vi er vores egen herre, vi støttes af Tønder Kommune, men ellers så har vi faktisk råderum til at lave de kunstudstillinger, som vi får idéer til, og som økonomien tillader. Og lige i øjeblikket, der er vi her midt i en kunstmuseum, eller i en udstilling med Adi Holzer, som har titlen Tro og Gøgl. Der har vi skiftende udstillinger, og det vil sige, at når vi kommer til Kommunens Kulturuge i november, så vil der være en anden udstilling her, nemlig en udstilling med en, der hedder Niels Erik Hjertevig, som er kendt for udstillinger på meget fine steder som Christiansborg og Operaen i København. Men vi har altså også fået en udstilling af ham, som han laver helt unikt til os, og den kan man se i november. Niels Erik Hjertevig er en meget moderne kunstner, og mange vil måske spærre øjnene op og sige, hvad er nu det for noget? Skal det nu være kunst? Men så kan man jo lægge vejen forbi Holmen og se ved egne øjne, om det er noget, man ligesom har en mening om.